Hej med jer. Så er jeg på banen igen. Den her gang der vil jeg vise jer, hvordan I selv laver de her screen recorder. Det er faktisk meget simpelt. Det eneste, det kræver, det er egentlig bare et program, hvor man kan optage direkte, hvad man laver. I kan se, den optager faktisk nu, som vi sidder her. Måden I får den på, det er, at I går ind og finder den her Free Screen Recorder, og der er lidt forskellige her, men den jeg arbejder bedst i, det er den der hedder Free Screen Recorder 2,9. Og så trykker I på linket her. Og så kan I gemme filen herover. Det gør jeg altså ikke lige, fordi jeg har den allerede, men gem filen. Afhængig af hvad for en browser I har, så nogle gange så lægger den sig herop. Men installer det, så det kommer frem på jeres computer. Jeg har den liggende hernede som et ikon, fordi jeg bruger den sådan rimelig tit. Men den er super god til, når jeg lige skal lave noget, ja, afhængig af hvad I vil gå ind og lave. Det kan være, at I vil optage jeres egen hjemmeside til kunderne, hvordan I bestiller eller melder sig ind som forhandlere. Det kan være, at I sidder og har nogle forhandlere i et andet land og gerne vil vise på den her måde, hvordan man gør. Det I skal være opmærksom på, når I får den her frem, så skal I gå ind og sætte lyden til. Den er ikke sat til at starte med, og I skal sætte lyden til hver eneste gang I starter programmet op. Så I går ind og trykker på den her, så der er en flueben i, og trykker OK. Og bagefter så går I ind i den her, og siger full screen, fordi I vil gerne have hele skærmen til at optage. Den vil altid stå på fixed her i midten, så den skal I også huske at ændre. Og så når I er færdige med at optage, så trykker I på stop. Og så er der mulighed for, at man kan gemme den her fil her, hvor end I har lyst til. En anden ting, I skal være opmærksom på, det er, at nu er det en free screen recorder. Men der er altså et limit på, det vil sige, jeg tror det er cirka 20 gange, I har mulighed for at lave en optagelse. Super, nu ringer min telefon. Lave en optagelse, så I skal lige være lidt gode til at gemme jeres optagelser. Jeg har lavet lidt flere end de her 20 her, for jeg har startet med at lave en masse fejl. Så jeg har altså købt det her, eller så man har licens til det, eller hvad det hedder. Jeg tror jeg gav en $20-25 for det. Hvis I er interesseret i det, så skal jeg nok hjælpe jer med at få jer oprettet til det. Men i første omgang, så kan I gå ind og lige prøve det af. Det er en rigtig god idé for i hvert fald for kunderne at modtage det på den her måde i stedet for. Det har hjulpet mig rigtig meget. Jeg får ikke nær så mange spørgsmål hver dag, fordi de kan gå ind og se via den her videooptagelse, hvordan man gør de forskellige ting. Men ja, I kan jo melde tilbage, hvis der er noget, I ikke forstår, ellers så held og lykke med det. Hej!